Og jeg skal fortælle om plastaffald. Og her kan vi se de 3 store bunker med plastaffald, som vi har i haven. Og der er den helt store her, som ligger imellem Nordamerika og Asien. Og så har vi en hernede, og her syd for den store. Og så har vi en herover ved den lige under. Altså den heroppe, det er den nordatlantiske subtropiske hvirvel. Og så det her, det er så den sydatlantiske hvirvel. Og vi har den her nordatlantiske hvirvel, som er ifølge af Golfstrømmen, som er strømmen i havet, som styrer retningen. Og Golfstrømmen, den er jo så, eller alle havstrømmene, de er påvirket af vindstrømmene. Så på den måde, så kan man, altså ved at det er vinden, så er det den her Coriolis-effekt, som gør, altså det er den, der som giver rotation til havstrømmene, fordi at den bliver, Coriolis-kraften er den, som kører ned, og så afbøjer den, ligesom vinden på grund af jordens rotation, og dermed er det så vindene og havstrømmene, som skaber den her, de her gigantiske plastaffaldsområder i havene. Så vi kan også se, heroppe ligger Danmark, så det er ikke så meget påvirket af Danmark, men i og med at vi får de her store plastaffaldsbunker, så bliver de større og større, fordi vi producerer mere og mere plastaffald. Og det kan jo så gå grueligt galt. Fordi hvis man lægger arealet af alle de 5 bunker sammen her, så er det på størrelse med Afrika, som ligger hernede syd for Danmark. Meget syd for Danmark. Og det er jo helt enormt. Og det skaber så, det er jo så et kæmpe problem, at vi har alt det her plastaffald, og især fordi hvis man ser på for eksempel fisketråd, som tager 600 år at blive nedbrudt, eller hvis man tager sådan nogle drikkeholder, det er sådan nogle, der sidder, når man har en 6-pack af øl, eller 6 cola eller sådan noget, så er det det der plast, der sidder, og det tager 400 år for at blive nedbrudt. Og også bare sådan noget som plastikflaske, det tager 450 år. Altså det er jo helt vildt så lang tid, at det så vil ligge ude i havet, hvis det tager så lang tid at blive nedbrudt. Og i og med, at det ikke bliver nedbrudt, så kan det også blive til de her små mikroplast. Og mikroplast, det er noget plastik, som er mindre end 5 mm. Og mikroplast, det kan nemt blive spist af fisk, eller andre havdyr, som så spiser det her, og de kan enten blive syge eller dø af det. Og så bliver de spist af andre fisk, som er større end dem, og så går det videre i hele fødekæden. Og dermed kan det ende ud til os mennesker. Så at hvis vi spiser fiskene, som bliver fanget af fiskeindustrien, så kan vi også blive syge af det. Altså, det er bare en lang dum cirkel med alt det her plastaffald. Men derudover så kan fisken også komme til at sidde fast i det. For eksempel hvis der er noget gammelt fiskenet, eller et eller andet af det her plastik, som fiskene kommer til at sidde fast i, og så dør de på den måde. Og det er jo også skidt. Og 80% af det affald, som ender herude i havet, det stammer fra for eksempel landbaserede aktiviteter, og det er jo så sådan noget som lossepladser, eller industri, og udledning fra stormflodsafløb, ubehandlet spildevand, eller også bare turister, der også har en stor tendens til at smide meget affald, hvis de ikke ved, hvor der er skraldespand. Og så de sidste 20%, det er jo så fra havet, for eksempel fiskenet, eller andet fiskeri, eller containertransport, hvor der er et eller andet af, eller færger, eller krydstogtskibe, eller sådan noget offshore-industri, som olie- og gasplatformer, eller sådan noget. Og det er jo så dårligt for dyrene, fordi at de enten ender de her fiskenet, eller kommer til at spise det. Og det giver så en negativ effekt. Og her har vi den største, som ligger mellem Nordamerika og Asien. Og så
hvis vi kan se på det næste billede her, så er det alle de her strømme, som er påvirket af vinden, der så laver den her cirkel. Man kan se her, de kører rundt og rundt og rundt, og så kommer der måske noget ind, og de kører også rundt. Og så bliver det bare en stor cirkel, og så bliver det ved med at køre rundt. Og så bliver der bare mere og mere affald, som kommer måske fra alle de her kyster, eller kommer fra andre strømme, som er ført ud til den her strøm, som bliver ved med bare at køre rundt i en cirkel. Og så kommer der bare mere og mere, fordi at der kommer mere og mere ud i havet, fordi at der bliver produceret mere og mere os mennesker. Og det her er det så blevet til den største, og den vokser bare og vokser og vokser. Og her kan vi så se en skitse eller tegning af plastveje, som er noget, som der kunne overvejes at blive lavet. Fordi i og med, at der er så meget plastaffald, så ved vi ikke, hvad vi skal gøre ved det. Men vi kan jo lave de her plastveje her, som der også er nogen nede i Holland, der vil eksperimentere med. De vil starte med at lave cykelstier, som man også kan se herovre til højre. Og ved at lave plastveje, de er både bedre end asfalt, de er nemmere at lave, de holder bedre. Og så kan vi bruge noget af alt det her affald, vi har, til ligesom at bruge det til noget nyttigt. Og det vil jo være en meget god idé. Men derudover, så kan vi også, så skal vi måske gøre folk mere opmærksom på problemet. For eksempel er den her Greenpeace Organization, som har lavet flere videoer og lægger dem op på internettet. Men det er bare svært at få det her budskab ud. Alle mennesker burde bare være mere klar over, hvor stort et problem det er. Og det tror jeg ikke alle er.